Hvis fodens knægte kommer her, kommer her. Hvis fodens knægte kommer her, så lader vi som ingenting, drejer bare lidt omkring og trækker ned i bukserne. Følg instrukserne, vi bøjer os på tællingen og slår en kæmpemæssig rutte, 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 fis, brut, rutte, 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 fis, brut, rutte, rutte, så besøget slutbrud. Ja! Hvis dværgene de kommer her, grå som de er. Hvis dværgene de kommer her, så lader vi som ingenting, drejer bare lidt omkring. Så står vi klar med numsen bare, klar, så får de svar. Vi bøjer os på tællingen og slår en kæmpemæssig rutte, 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 fis, brut, rutte, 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 fis, brut, rutte, rutte, så besøget slutbrud. Og kommer bort af røverne, røverne. Og kommer bort af røverne, så lader vi som ingenting, drejer bare lidt omkring. Så åbner vi for blæserne, hold for næserne. De får et brag, de får et bum, som den dag helvedeskabet kom. Bummelummelum, bum, bum, bummelum, bummelum, bummelummelum, bum, bum, bummelum. De fløj den vej, de kom, bum.